This is the music I ordered. Spotify, show info. Wham! Lad os lige rykke den over. Åh, det er noget med, den skal lige rykkes lidt op på grund af vores spells. Spellings. Alright. We be back. We do be back though. Oha. Der er allerede noget der, vi skal fikse, hva'? Oha. Der er en death derovre. Er vi lige døde, eller er det noget, vi skal ind og fjerne? Er det på J? Det tror jeg nok. Jeg tror, den der, den kan vi godt fjerne. Waypoints. Death. Remove. Sådan. Alright, waypoints. Home. Hallo. On. Thank you. Den her server har seriøst bare kørt de sidste 2 måneder, uden der har været nogen inde. Jeg overvejer næsten, om jeg lige skulle gå ind og restarte den, bare sådan, så den er fresh. Har Maxi været inde og lavet det her om? Jeg ved, Maxi har været lidt inde. Ja, han har da bygget huset færdigt derovre. Der er også blevet plantet nogle træer her, lidt jævnet med jorden her, kan jeg se. Han har bygget tag på. Lad os lige se, hvad han har lavet. Ej, vi skruer en lille smule ned på musikken. Jeg skal bare lige se, hvad Maxi han har herovre. Der er noget metal press. Der er noget conveyor belt. Oha. Okay, så han har været i gang med at lave et eller andet her. Steel scaffolding. Wooden storage crates. That's pretty cool. Coke oven. Står der det? Eller står der cake oven? Vi laver... Business has gone rogue, mens jeg har været væk. Nu producerer vi coke, åbenbart. Vi er en kubansk virksomhed nu, som lever af illegal trades. Hvad fuck foregår der her? Display stand? Det er orden, Rich. Hvad er det her? Wire relay empowerer? Der er noget mere scaffolding. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Der må man ikke gå ind i. Og så kører han... Så windmillen laver strøm til de her. Ja, vi kan se der er strøm i dem. Jeg kan lige se, at hvis vi lige rykker det her sådan herover måske. Ja, vi skal måske faktisk bare rykke det herover. Ja, eller bare lidt op. Og ved du hvad, hernede. Hernede tror jeg meget godt. Okay, så der er 8.000 crystal flux. Eller 80.000 i hvert af dem der. Og så er den her, den empowerer. Og den sender det nok. Ja, okay. Så den her sender det ud til dem her, som står det i de her display stands. Som jeg ikke ved, hvorfor hedder display stands. Men sejt. Fabric of reality, altså det black wool. Goddammit. Inconsistent. Vi har en iron drum. Vi har en alloy kiln. Der er mange ting her. Der kører noget conveyor belts and shit. Det er sgu ret sejt. Det er et fedt stort rum, han har fået lavet her. Det må man give ham. Vi kan jo fortsætte den her vej. Der sker også en helvedes masse ting her, som jeg heller ikke helt forstår. Så jeg tror, det vi skal i dag,
Vi skal have fundet ud af, hvad er det, vi skal? Der står bare en squeezer her. Jamen, der sker. Af den grund, så er der stadig bare dårlig FPS den her vej, så... Sådan er det. Kan vi ikke gøre noget ved, åbenbart. Når man er her, og man kigger den her vej, så er der dårlig FPS. Åh ja, vi har de der storage ting. De er super nice. Og det her, det er en generator, som kører de her ting, tror jeg. Nej, jeg tror faktisk ikke engang, de her behøver strøm. Nej. Lad os lige se, hvad vi ellers har. Vi har fået lavet de her storage ting. Hele haven her vil jeg jo gerne have rykket, faktisk. Det er faktisk en ting, jeg godt kunne tænke mig. At få delt alt det her havestof bedre op. Og den er meget dramatisk, den sang der. Altar of Cleansing. Nå. Nej, det ved jeg ikke helt, hvad jeg gør. Men alt det her... Alt det her havegøjl her i hvert fald, her i starten, kunne jeg godt tænke mig at få rykket ud på en ø. Vi mistede også vores venter på et tidspunkt. Han gik bare ud, tror jeg. Og så forsvandt han. Vi har noget honeymaking her. Nej, jeg lavede det sådan så, at... Nej. Jeg synes, jeg placerede en spand. Et eller andet sted. Og så kunne man lige tappe mælk fra køerne, og så kunne man lave ost her. Hvordan ser dit Minecraft så clean ud? Hvad tænker du på præcist? Hust. Der er sådan en lille bro herovre også. Sådan, hvilken del er det? Dit vand, det er en shader. Så der er to forskellige ting, sådan man kan tilføje til Minecraft. Man kan tilføje en sådan texture pack, som gør, at du ved, ting ser anderledes ud. At de har andre mønstre og farver og den slags. Som gør, du ved, hvordan at mine bjælker ser ud, og hvordan træerne ser ud. Men så er der noget, der hedder en shader, som bare basically betyder... Hvordan virker grafikken i spillet? Sådan, hvordan påvirker lyset ting? Hvordan ser vandet ud? Skyggerne ud? Og så videre. Det er en shader, man henter. Græsset, det er texture packen. Men shaderen, der ligger ovenpå, gør, du ved, hvordan det bliver effektet med af lyset. Så der kan man gå ind i video settings og shaders, når man har. Og så kan man vælge dem, man har smidt ind. Og teste dem lidt rundt. Det kræver en del performance af spillet. Og den anden ting, det er så resource packen her. Det er sådan min texture pack. Men du kan skrive udopstegn shader, tror jeg, måske. Så tror jeg, du får et link til den, vi bruger. Men ellers så hedder den... den hedder Zeus Renewed, kan du se. Det er den her shader, jeg bruger. Alright. Der sker en helvedes masse ting her, og den her samler vel bare... når den laver olie. Der er en generator. Canola press. Seeds. Yeah, I don't get it. Max, jeg har lavet en masse fans i det her over, som jeg bare ikke forstår. Men ja, sådan noget her tænkte jeg bare, vi skulle have ryddet op i et eller andet sted. Oh, for en emerald? Så kan vi få... Tror jeg. Okay.
Empty. Rat upgrades. Der er et lille campfire. Det her kæmpe fucking træ. I siger, jeg overvejer stærkt at jævne alt det her med jorden. Men samtidig ved jeg det ikke. Fordi vi skal virkelig, finde ud af, hvad det er, sådan næste step skal være her. Ah, okay. Faktisk burde vi kigge på at jævne meget det her med jorden, tror jeg. Det vil kræve, at vi lige fandt ud af, hvor langt må vi egentlig gå. Hvordan var det, at jeg ændrede? Hvordan er det, jeg ændrer, hvad at... Hvor meget af den her, den graver? Lige nu gør den one by one. Det kan jeg sgu ikke huske. Der, V. 3x3. Okay, så umiddelbart... Kan vi godt bare... tage siden af det her. Ja. Nice. Fint. God start. Ja, vi kommer nok til at lave hul hernede til lige nu, men det kan vi så lappe bagefter. På den rigtige måde. Så lad os få... Lad os få ryddet det ud først. Og så så kan vi lige lappe bagefter. Af hvad der giver mening. Hvor meget er der i den her? Ikke forfærdelig meget. Okay. Men vi kan altid slutte af med den, hvis det er. Lad os lige få jævnet alt det her med jorden. Scary. Okay, så er det spørgsmålet, kan vi gå en gang til ind? Is that a thing we can do? Umiddelbart ja. Så tilbage til 3x3. Ej, det er trappen ned. Igen. Vi kan lappe bagefter. Når vi har omridset af bygningen. Så kan vi lappe det bagefter. Meget episk musik lige nu. Så når vi har gjort det her, så så skal vi have lappet det hele op igen, så vi har et helt hus. Så vi ikke bare er sådan broken ass hus.
Jeg kan måske passe på med at tage trappen med. Det er der ikke nogen til. Ja, men mindre, hvad skal vi bruge trappen til? Hvad skal vi egentlig bruge trappen til, hvis vi alligevel jævner det her med jorden? Ærligt talt. Men that is a good point. I'm making a good point here. Ja. Lad os gøre det. Jeg tror, det er to nede her. Ja, det er det også. Pas på med det her. Hey, hosts. Go follow me Twitters. Så i princippet skal vi ikke bruge trappen. Måske. Det finder vi lige ud af. Men jeg vil hellere bare bygge en ny indgang til dungeon. Og så jævne alt det her med jorden. Ærligt talt. Jeg ved ikke helt, om vi gerne vil køre en væg her dog så. Eller om vi skal rykke den ud. Jeg kan egentlig godt lide den idé med, at man kommer op her, og så skal man dreje, og så kommer man op her. Hvad fuck foregår der? Hvad fuck er I? Hallo? Stop. Kom væk. Hallo? Ha! Det er dig. Der er en spawn og en lort her. Stop med det. Ha! Okay, we good? Hallo? Hallo? Okay. Alrighty then. Okay. Men så skal vi også have lappet det her. Og det kan vi jo gøre på mange måder, kan man sige. Vi kan jo både køre skyblock, men vi kan også køre et eller andet form for design på den her side af væggen. Men jeg skal også lige finde ud af, hvor meget af det her jeg kan fjerne. For jeg forestiller mig, at jeg kan fjerne måske hele den her væg. Uden at vide det. Ah, det kan jeg måske ikke. Jeg ved ikke, er det her last? Ja, it kinda is. Har lige fået en Twitter, tak for det, man. Så jeg overvejer lidt alligevel at bare jævne det i jorden. Så kan vi køre et nyt design her på. Det er altså stadig det fedeste allerede. Det ser fedt ud. Vi har ikke været så meget i Underworld endnu. Hvorfor ligner det der et monster? Hvad fuck er det? Nej, det er et monster. Hvad fuck er du? Nå, der var sådan noget creep shit. Fuck, jeg blev bange, mand.
Follow age, prøv det, mand. Okay, men hvis vi skal lappe det her med et design, en art, hvad skulle det så være? Vi har jo det her her. Ej, by the way, vi skal nok også fjerne det her her. De her skal vi bruge, ikke? Fordi dem bruger vi... Nej, måske ikke. Bækkemanden. Darlomanden. Tepos lige på Love Tepoli. Jamen, jeg er helt enig. Tak for resub, man. Min snot. Okay. Så nu har vi fået cleanet lidt ud her. Det kunne måske være nice at køre et eller andet sådan path, you know? Et eller andet pathway af wood rundt her. Sådan så man blev sådan ført ned her, måske. Bam. You know? Vi kunne køre måske med dark oak. Dark oak er bare svært to come by. Men jeg ved ikke, hvad vi skal gøre her. Jeg tror også, at vi fjerner det her for nu. Hej gutter. Hej, det er godt. Så på den her side kører vi jo bare vinduer af sort. Sort. Men jeg overvejer, kan vi lave sorte stairs? Kan vi lave blacks eller skyrock stairs? Er det en ting? Is that a thing we can do? Jeg tror det, ikke? Det mindes jeg ikke. Jo, det kan vi kræftet med godt. Giv mig lige dem. Hov. Jeg har en idé. Hvad hvis, at vi fjernede hele kanten af huset og lavede til stairs i stedet for? Så er det, jeg spiser. Vi spiser, du mener. Jeg har bare fået min... hvis til dem af jer, der har fulgt med i mange år, så har jeg spist det, der hedder Hero til morgenmad. Næsten dagligt i de sidste sådan noget 5 år eller sådan noget. Så det har jeg fået i dag. That's all. Og så er jeg i gang med en Red Bull. Jeg ved ikke... Skal vi bruge det her? Ja. Yeah. Okay. That's fine. Så for nu dækker vi bare af. Den der shake? Ja, lige præcis. Mac and cheese. Fuckies. Fra bunden, eller er det sådan en... Bland op med vand. Ej, vi ser lige, hvor meget af det her, vi kan fjerne os. Jeg er bare lige ved at trimme vores hus ned. Giv den et sommercut, you know? Alt det her tror jeg også, vi kan lappe med stairs, ikke? Ej, lad os prøve at gøre det her. Og så... Altså det... jeg skal lige se, om den fikser sig selv, hvis jeg gør det her. Nej, det gør den ikke. Nej, det bliver lidt irriterende at sætte det her. Nej, jeg havde helt glemt, de her stairs er fucking udødelige. Prøv at se, hvor lang tid det tager at sætte sådan en... Eller fucking... kan jeg ikke bare holde crouch ned? Så kan vi gøre sådan her. Okay. Darlo, by the way. Jeg sendte en TikTok til Fus, som du var med på. Som havde sådan noget... Det ved jeg ikke. 200.000 views eller sådan noget. Ja.
Jeg var bare sådan et, det der lyder så meget som Darlo. Og så er det bare sådan, Darlo, det er dig. Og sådan, det er Darlo, okay. Fuck, hvor sjovt. Jensen, hej. Stop. Den der med ting, der bliver vendt om. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Jeg tror, det var det, det handlede om. Jeg forstod det ikke helt. Det var sådan lidt intern humor. Man kom lidt midt ind i action. Sådan. Okay, er det nice? Man kan ikke se det. Okay, tænke. Det er nok en god idé at starte. Hallo? Hallo? Hvordan har vi ellers haft det? Goddag og goddag. Jeg har ikke været på så meget på det sidste, men jeg har virkelig, virkelig travlt med arbejde, og så har jeg prøvet, du ved, også at holde fri. Jeg vidste bare, alt det med streaming, det skulle også lidt pres en gang imellem, ikke? Altså, man kommer hjem fra arbejde klokken lort om aftenen, når de har spist, og så er det sådan, så er det i gang med streaming. Because I have to. Og sådan skal det bare ikke være, men problemet er, at det er sådan en ond cirkel, ikke? Det er en kæmpe ond cirkel, fordi at... Så, jeg ved ikke, hvad fuck det var. Så, når man ikke har streamet noget tid, så sjovt nok, så er der jo så mindre, der ser med næste gang, ikke? Fordi at mennesker er vanedyr, så hvis man... hvis man ikke streamer noget tid, så dør den der vane også med at se en stream, ikke? Og det er jo fair nok. Altså, det er, I get that. Okay, det kan godt se, det er et problem. Hvad med det her? Okay, we still good here. Og så bliver man sådan lidt, nå, men, altså, så har jeg jo mindre lyst til stream, fordi der er mindre, der ser med, og så er det bare sådan, det er lidt en ond cirkel, ikke? Fordi at så, jo mindre du streamer, jo mindre der ser med, og blæh. Så det hele går lidt galt der. Okay. Så jeg tænkte faktisk på at lave det her lidt om. Hvad med at lave det her om til glas, så man kan se ned i vores boiler ting. Det var meget cool. Og så alt kant fortsætter vi med at køre og stærs, I guess. Så det er sådan lidt det er lidt en hård fin balance, man skal ud i der. Så det her indeholder ikke noget. Okay. Okay. Ved du hvad? Vi fjerner hele taget. Nej, jeg skal ikke storme på det. Så falder vi ned i vores i vores smelter, så ved jeg ikke, om vi overlever. Jeg ved ikke, om man overlever at være nede i smelteren.
Der er også mange, som kender mig igennem Twitch, som har fundet vores kanal. Ja. Jamen, er det noget... Altså... Er det sådan en co-effort, eller hvad? Jeg tror bare, du var med sådan på en eller anden stream. Hvad ved jeg? Jeg tror, det bliver godt, vi får åbnet op derind til. Der er sådan lidt dystert lige nu, og lidt mørkt. Så det tror jeg faktisk, vi får godt ud af. Så jeg tror, vi skal... Jamen, mindre vi bare sætter... Et glaspanel ovenpå alt det her. Det her er selvfølgelig ikke så pænt, så jeg overvejer lidt, hvad gør vi der? Vi bare skal dække det her ind. Og sige... Det er bare ikke en del af rummet, you know? Men resten... Jeg tænker, skal vi bare lave, du ved... løfte hele en gang? Jeg burde egentlig skubbe den væg en gang. Hele den væg burde vi næsten skubbe en gang, hva'? Altså, firkantet er også kedeligt, men... Det er bare en vennegruppe, jeg kender fra... folkeskolen. Nå... Griner. Hele den her væg burde vi skubbe en gang. But am I gonna? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Okay. Det vil sige, at... Vi samler det her. Det vil sige, at vi skal lige have samlet alle dem her. Og det har jeg ikke plads til. No mind. Jo, de falder vist bare ned på jorden. Ja. Men vi har plads til dem her. Åh, forkert knap. Er det du spiller mest for tiden, Darno? Eller er det en gammel video? Hvordan? Hvad skal jeg bruge her? Jeg skal bruge en økse, ikke? And my axe! Sådan. Hvis det der regn, det slukker min smelter nu, ikke? We do have an issue, though. Vi har kanten af kælderen lige her. Jeg har ikke tænkt på. Lige nu er der også bare åben her. Men det er måske ikke dumt, at der er åben her, men man kan også gå ned. Det kan være sådan en ny indgang. Huh. I don't hate that. At man kan komme herudfra, der kan man også gå derned, eller man kan gå ind i basen. I don't hate that. Men så kan det være, at vi skal have åbnet op her, så der er to. Luk lige ind til basen, by the way. Ej, men lad os starte med taget. Lad os starte med det her tag. I'm getting ahead of myself. Lad os lige få hængt dem her op igen. Sådan. Igen forkert knap. Vi er lige kommet ind i en Minecraft-periode. Det sker sådan to gange om året, hvor nærmest det er det eneste, vi spiller i en måneds tid. Nice. Er det bare vanilla Minecraft? Jeg er jo hvad er det, man siger? Jeg er jo...
Galaxy Brain og spiller kun modded Minecraft, selvom jeg aldrig har spillet vanilla Minecraft. Okay. Destroy it. And place. Okay, nice. Vi skal lige finde ud af, hvad vi gør her. Fordi det er... Er det det her? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg ved ikke engang, hvad det er, jeg kan se. Det her. Okay, men det her er egentlig ikke et problem. Er det? Ah, måske lidt. Eller er det? Nej, hvad gør vi herovre? 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kan man lave... hvordan er det, man laver de der plates bare? Kan man lave... ja, det kan man godt. Hvad hvis vi er her?